huske, at vi sejlede. De sejlede, altså vi sejlede alle sammen. Vi kiggede på vandet, på havet, og vi kiggede rigtig meget på havet. Og vandet, det var så mørkt, så koldt, og pludselig tog vandet dem bare. Det tog ikke mig, det fik ikke mig. De kændrede. Men jeg tror ikke, de fryser dernede længere.